Sådan der, sådan der. Wow, han drejede lige sådan 360. Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til. Vi sidder herinde på... Freaky Prison. Yes. Okay, Max. Jeg tjekker... Er det her, du har brød, eller hvad? Nej, det er her. Okay, det er herover. Bum! Bada boom, bada bam, man. Der er godt nok brød. Hold nu helt op. Du har over 9 steaks. Du har 9,5. Ja, ja. Jeg tænker på, skal vi ikke prøve at tage til Black Market med 2 steaks brød hver? Jeg jo. Har altså selv min eget med, ikke? Lad os lige se slash list, fordi at okay, der er ikke nogen vagter på, så vi kan godt tage fuld iron gear, Max. Ja. Jeg ved ikke, er det mistænksomt at løbe med fuld iron gear igennem alt? Åh, oh, det er lige... Der er en, der er en lige foran! Nej! Nisse! Nej, han er iron gear. Rip! Døde du også? Nej, jeg gik ikke ud. Okay, Max. Ja? Ham skal vi have dræbt. Så tag lige fuld iron gear og et svær frem. Og så når jeg også kommer, jeg er der lige om lidt. Så kan jeg godt sige dig, så flækker vi ham. Okay, folk de står allerede camper. Jeg kan mærke, det er en dårlig idé at tage til Black Market, når folk de camper os. Ja. Ej, hvor er det nederen, man. Welcome to C. Eller B er det jo så, men det er ligesom i C. Jeg kan ikke finde okay, et arms. Han løber væk. Han løber sådan helt op øverst igen. Så vi er sikkerhed. Jeg skal se, løber de efter os? Jeg ligger lige min armor ned igen. Okay, ja, skal vi ikke tage fuld iron gear, så bare flæk den i stedet for at tage brød på os? Jo, det kan vi også godt prøve. Jeg har mit diamantsværm, men altså, YOLO. Jeg har ikke noget jernsværm, hvis du har det. Jeg har kun et. Kan du lave et? Det kan jeg sikkert. Jeg skal se, jeg har en iron gear der. Så laver jeg resten af gearet. Cool, det. Har du ekstra iron gear? Nej. Okay. Har jeg ikke noget jern? Nu kan du nok mærke, at jeg synes, jeg har lavet meget jern. Har du ikke noget jern, Max? Nej, jeg kigger lige lidt. Nej, jeg har ikke noget jern. Seriøst? Ja. Rest in peace. Har du lederarmor? For jeg har lederarmor ellers. Jeg tror ikke, jeg har noget leder. Nej, jeg har ingen leder. Så kom over til mig. Jeg har lederarmor. Hvem er det her armor? Har du armor? Ja, jeg har et til, men jeg har ikke armen svær. Nå, jamen, så er det lige meget. Vi kan lave et armsvær til dig. Jeg laver et til dig. Ulig. Nå, jeg troede det var, fordi du ikke havde noget iron. Nå, kom over til mig. Ja. Okay, du får det helt nye svær der. Nej, okay. Tag det i dit hotbar, for så kan vi sådan hurtigt klikke det på. Så vi skal bait folk, hvis vi baiter ham der iron guyen. Okay, let's go, Max. Er du klar? Ja. Dun. Og jeg tager lige mit melon, eller ikke melon. Han er lige unge over os, jo. Ja, han er nisse 2000 og et eller andet. Skal vi tage armen på nu? Jeg skal se her. Han er der. Nej, han er en tøsedreng. Puha. Nej, så har han så selv så tæt på os. Rip. Lol, der er en, der skal drop. Jo, han prøver at være en vagt. Okay, Max, prøv at gemme dig. Jeg holder lige også, at man kommer ud. Ja. Yeah. Det gør han ikke. Kom, nå, lad os hente vores brød, så. Ja. Yeah. Lad os lige få det ned. I min sidste episode, der solgte jeg også brød ved Black Market. Og i den her episode her, der gør vi det også. Men det er fordi, vi skal bruge nogle penge til vores bande. Fordi vi skal kunne købe mindre bandeskade 4 gange mere, og det koster 150.000. Så det er jo rigtig dyrt, og vi har ikke så mange penge, så det er... Nå, jeg prøvede det hernede. Okay, hvor meget tager vi på os? 2 stacks. Er det ikke fint? Jo, vi starter med 2 stacks. Ja, for vi kan bare løbe flere gange. Jeg tør ikke at løbe mange gange, hvis nu... Der står en ude foran. I fuld iron gear. Skal vi... Jeg tør altså ikke at trust ham. Jeg tør ikke, fordi det er ligesom nisse der. Jeg tager lige mit brød på plads. Okay, så kom vi flere. Ja. Er du klar? Ja. Er du klar, Max? Ja. Okay, gear på. Jeg bag dig jo. Skal nu. Så. Nu. Sådan der. Wow, han drejede lige sådan 360. Åh, sådan der. Kom. Jeg blev virkelig flink. Åh, jeg blev low. Okay, vi har profit, Max. Masser af armor. Okay, jeg tager lige mit brød på mig igen.
Ja, Vi skal måske lige Arnsværd, det hele fik vi. Vi skal måske lige vente lidt, for jeg er ikke den, der har mest liv lige nu. Nej, jeg har også kun 4,5 hjert. Jeg har 5. Så er væk, flyt dig. Jeg skal lige høst. Nå ja. Skal lige holde øje med mine planter. De vokste godt. Det var lidt mærkeligt. Hey Max, så husk lige at lægge det i min kiste. Ja, ja. Det var lidt sjovt. Jeg smadrede et stykke weed her, og så fik jeg 2 stykker. Det er måske fordi, du høstede unge over mig. Så røg det sådan igennem blokken. Nej, jeg tror det er fordi, jeg høstede siden af dig. Nå, no, det havde jeg ikke lige set. Jeg skal se, jeg har ikke noget kul. Så lad os se, så gør jeg sådan der. Okay, der var alle 3. Okay, jeg brænder lige noget kaktus. Er du klar, Max? Jeg er ved at have fuld liv. Ja, det har jeg også. Okay, vi skal bare stoppe med armgæld. Jeg er nede i min hotbar. Nå ja. Men jeg skal se ikke noget. Okay, let's go. Der er ikke nogen vagter på. Ja. Hvilken black market tager vi? Jeg spurgte faktisk i min sidste video, hvor mange black markets der er, fordi da vi spillede hernede, det mener, der, sidste, der er 2. Men der er nogen, der skriver, at der er 3 black markets. Okay, jeg tager det på, Max. Armor. Er du med? Vi løber, løber hernede, vi løber ja, hernede. Ja, du løber til det. Og vi clear lige det der pickaxe guys okay. Der. Ej, vi er lige meget, vi skal bare ned. Så Magnus. Oha. Der er leder gear. Guy, med gear. Jeg slog ham virkelig mange gange. Nej. Hvis jeg var faldet ned, så tror jeg, nej, jeg havde nok ikke været død, men tæt på i hvert fald. Nå, vi klarer det, Max. Ja, så er det med jer selv. Bum. Oha. Jeg har faktisk ikke lyd på, sådan der. Sådan der, man. Kaching. Der. I min sidste episode, der blev jeg væk henne. Nej, det er det ikke. Vi skal tilbage igen. For vi skal ud, og så hen. Jamen, det er lidt lang tid. Jeg synes, det var hernede, så jeg ved sgu ikke. Hvad så, man? Først forsøg. Okay, i sidste tog jeg til venstre, prøver jeg til højre. Hvad var den, der lavede mig siden sidst, jeg var her? Kom væk. Der er ikke nogen, der så. Ja. Nej, hvad? Der var en blok over mig. Nej! Der var lige en lagspike. Kan jeg ikke spise nu? Jeg tager lige den der heal. Okay, jeg tager til venstre igen. Plakket godt, du tager venstre. Sådan der. Ja, lige præcis. Tag venstre, så vender du. Okay, vi skal flække ham der med sværet her. Han er lederarm og sin hotbar. Ja, men det er så snart vi går hen, jo, så vil han gå under os. Ja, bare kom. Nej, for han går jo under mig, og så har han jeg også. Jeg bliver stående så. Jeg kommer op. Der er en her, som jeg lige... Der er en dog en. Ham den anden, han kommer. Okay, jeg flækkede en. Ja, jeg har også lige taget 2 p's. Jeg flækker ham der baconmanden der. Okay. Ja, kommer op. Ops. Han havde økse på sig. Og nogle hakker og mad og det hele. Jeg fik også lidt iron sword. Et iron svær. Okay. Er du langt? Nej, jeg er ikke nede så langt endnu. Og lige... Okay, og så hop op igennem der. Jeg plejer at smadre det der cobweb der. Ja, det går en lille smule hurtigere. Ej, det er rigtig mørkt. Jeg kan næsten ikke se noget. Det kan jeg. 10. Jeg kommer igennem. Det er også ved at være. Ja, okay. Jeg har faktisk en økse. Jeg tager lige hurtigt lidt træ. Vi skal lige hurtigt have et par træer. Fordi jeg dræbte en, og vi kunne godt lige bruge lidt træ. Mm. Okay, der er ikke kommet nogen vagter på. Max, har en gave til at prøve at komme herover. Hvad er det? Er du herovre, eller hvad? Ja, jeg er lige bag. Okay, værsgo. Nej. Den kan ikke gå til noget. Nej, med dig, hvad? Skal vi gå en forbi og lige tage på baseballs nu? Helt sikkert. Jeg skal se, vi skal holde øje med, om der vagter. Det er der ikke, jeg lige tjekket. Der er mennesker herinde.
Der er godt nok lige... Ej, jeg sidder fast i løbemaskinen. Men jeg fik kom. masser af stack. Jeg fik virkelig mange blade. Holy moly. Dem skal vi altså til spawn og selvmax. Ja. Sådan. Der er det ikke andre af dig. Vent, jeg skal se. Nej, okay. Men jeg kan godt tage en af gangen. Nej, det tror jeg ikke. Okay, Max, lad os løbe til spawn. Hey, Max, de er herinde, herinde. Der. What? Okay, okay. Jeg fik en blaze rod. Oh, nice. Okay, Max, lad os løbe til spawn, for jeg skal sælge virkelig mange blade. Der er stadig ikke kommet nogen vagter på. Ja, bare slå mig. Vagtbotten giver dig tæsk, hvis du slår mig. Da, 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 da. Kig lige med til min shop, men man kan sælge det der. Ja. Jeg kan lige tage mit kit også. Det kan man ikke. Jeg er lige over at køre to billetter, jo. Og køber? Nej, jeg har to. Jeg fik i kittet. Kan jeg ikke sælge en stack ad gang, hvis jeg... Det er frækkert, det der. Man kan kun sælge et stykke blad ad gangen. Nej, det kommer til at tage lang tid. Men så godt, vi kan se på mig, der finder jackpot her nu. Prøv at se, jeg shifter lige nu, og jeg kan ikke... Ej, man burde da kunne sælge dem et eller andet sted. Nej. Det er troll. Om de giver kun et halvt. Lol. Jeg var 1, 2, 3 for jackpotten. Jamen altså, jeg står bare og kører penge ind. Ja, ja. Stille og roligt. Ja, ja, ikke. Værsgo, alle jer i spawn. I kan lige få en masse ting her. Jeg vil lige tjekke lige liste igen. Der er ikke nogen vagter på endnu. Jeg skal se, kan jeg tage min kits? Nej, det kan jeg ikke endnu. Okay, skal vi bare stå? Ja, jeg har Iron Arm på. Ja. Jeg har det på, så. Okay, let's go. Han der, vi flækker ham, der er grisen der. Der er andre Iron guys. Okay, løb, væk, vi skal væk. Jeg synes, der er død med sit. Du får lidt boost. Dårlig, ikke? Jeg har nemlig to blaze rods, så jeg tør ikke at fight nogle andre Iron guys. Amma, han har en god ting. Det har han ikke. Jeg fik lige en masse jern. Jeg fik lige en stack jern, jo. Seriøst? Ja. En stack jern? Så ja, der er en ikke. Så kan Iron gear. Ikke der ikke. Se, hvem bor han. Han kan lige få et stykke kylling der. Så kan han bare løbe ud og hente det. Det gik skide godt, Max. Ja, yeah, ja. Yeah. Se, hvor mange penge har du? Jeg har... 88.000. 88.000? Okay, yep. Jeg har 250.000. Det var godt nok mange. Jeg tror, det første bliver næste episode, vi får blandt andet banden op. Ja. Jeg har stadig 3 stiks brød, men den tænker jeg bare, jeg vil sælge off-cane. Men Max? Ja? Er du med på, at vi tager en lille PvP-duel? Det kommer til at gå galt, kan jeg mærke. Det er i orden. Men vi kan godt prøve lige om lidt. Jeg skal lige høste her. Ja. Jeg er næsten færdig. Sådan. Og så er det med tingene. Jeg er klar. Skal se. Her står den bare varmere en masse jern nu. Er du klar, Max? Ja, vi kan da prøve at udlægge kylling. Der var lige en, der skulle fuck dig, det var. Nå, er du klar, Max? Ja. Okay. 3, 2, endnu. Nu kan jeg mærke, det går galt der. Nej, hvad er det for noget? Hvad er det for noget? Nej, jeg vil ikke dø. Jeg har diamonds her. Jeg kan... Jeg lader ikke godt nok meget, men... hvad er det for noget? Så folk må stande, så det er mega heldigt. Jeg har diamonds med for ham. Man skal være heldig, Max. Jeg døde næsten til dig, og jeg havde diamonds før. Ja, jeg har lidt lags lige nu, synes jeg. Der er fighten. Nej, det er ikke lags. Det er bare fordi, vi er bande, så vi kan næsten ikke slå på hinanden, så vi blev... Jamen ikke det, du var bare stået sådan en lægvæk. Nå, der kom en fuld Hvad? Der kom en fuld Iron Guy. Er det en nusse, eller hvad han hedder? Nej, Europark, gud. Det er ham der, som vi dræbte tidligere. Okay, er du klar, Max? Vi er nede på gangen lige nu. Skal han gave til mig? Ej, Jon, han er hernede. Det ved jeg ikke, skal vi trust ham? Han dræbte dig! Jeg hævner mig.
Jeg kan godt mærke, det bliver en pinlig hævn. Eller noget! Vent! Ja, jeg fik ham! Jeg fik ham! Åh, Jon! Der kom min lædergej og hjalp, og han døde, så, og så slog jeg bare for ham imens. Han der nisse der, han står bare ved portalen og camper mig. Han er mega irriterende. Ned, Max, fordi så skal vi altså lige afslutte videoen. Det ja. Det var meget nice. Det er så meget, når han vil lade mig at drikke. Der kommer en, der hedder Frihed. Hvad? Ja, han fik ikke et eneste hit. Nice. Nå, jeg kan lige til dig og lægge et sæt Iron Gear. Ja. Sådan jeg har igen, nå, der er en nisse, det er musikker. Mange tak, fordi I så med. Ja. Jeps. Nå, men vi er i hvert fald rigtig glade, fordi I så med på den her video. Åh oh, nej, jeg skal lige lade være med at hoppe ned og drukne. Nå, men vi ses jer sammen. Hej hej. Hej hej. Hej hej.